8 rygende motorer, som vi ser her, der trækker den igennem lufthavet. Og grunden til, at der er 8, det er fordi, der ikke var plads til flere. Ja. Selv NASA har fløjet med dem og brugt dem til diverse testflyvninger. Gigantisk fremskridt. Det er det, vi kalder et bomber pattern, det her. Altså et pattern, det er det mønster, man flyver omkring en landingsbane. Og så... Man må også sige, at det må være lidt modsætningerne ved B52, og så efter den så følger der et ultra